Tyrfægterarenaen i Leganés, en forstad 10 km syd for den spanske hovedstad Madrid. Denne arena, La Cubierta, hedder den, fordi der ovenover er et mægtigt tag, der ved et kolossalt elektronisk system er skudt hen over arenaen, så den er fuldstændig dækket til. Patrick møder her i aften i Madrid i sin fjerde kamp som professionel Spasov fra Bulgarien. Og mens den spanske ring announcer introducerer bokserne, Patrick Smitsbøl Halberg og hans modstander i denne hjørne, den rumænske sværvægter, sværvægter Spasov. Patrick Halberg har op til denne kamp, jeg har talt med ham de sidste par dage, det er udtryk for, at han er i bedre form end nogensinde, er meget skærpet, har voldsom lyst til kamp, har dyrket styrketræning og har samtidig kørt på en fornuftig diæt, der har sænket hans fedtprocent uden at ændre på hans vægt, så han i dag føler sig bedre trænet end nogensinde før. Dette er blot hans fjerde kamp som professionel, og Patrick får jo en skrab opdragelse i denne branche. Hver eneste gang han kæmper, er han på udebane, men det er udfordringer, der er med til at skærpe både vilje, intellekt, hele den mentale styrke. Også til kampen sagt, det er Spanien, og det er en Tyrfægterarena, så jeg vil gerne give publikum den oplevelse, de forventer i sådan en arena, og som med et blink i øjet, har det ikke af mig, der er syren eller ender med at blive syren. Vil arenaen være tæt pakket med 16.000 fanatiske spanske tilskuere. Vi er klar til kamp. De sidste ord er sagt. Patrick Halberg kontra Spasov. Begge bokserne iført blå shorts. Det er Patrick, naturligvis med de hvide striber. Første omgang. Patrick kommer ud med et dygtigt arbejde bag sin lange venstre. Det er den, han prøver at styre kampen med. Alt arbejder ud bag det venstre jab. Problemet for Patrick i de første tre kampe er, at han sommetider falder ind i en ganske bestemt rytme, bliver lidt monoton, lidt ensformig i sin boksning. Og han har under træning arbejdet konkret med dette, har prøvet at arbejde med
varierer, fighter inde med hurtige eksplosioner, prøver at sætte stød sammen i flere eksplosioner. Foreløbig er det Patrick, der skaber kampen. Det er ham, der går frem og op i ringen. Prøver at få fat i initiativet hele tiden som først. Det er en klassisk lærer i al boksning. Tag initiativ kom først, så der hindrer din modstander i at tænke på terræn. Kom i gang med sit arbejdsdane. Det skal være dig, der både fysisk, men i høj grad også mentalt styrer, hvad der sker derinde bag tårnet. Udmærket undvigelse fra Spasov. Der holder sig fornuftigt fra afstand. Lidt irriteret. Patrick Hallberg får lige en påmindelse om ikke at trykke sin modstanders hoved ned. Sådan Patrick, det ligner ganske fint arbejde, det her. Med den venstre og scoret ganske mange point her i de første 3 minutter. Og så får vi lige macho-blikket fra de to. Der selvfølgelig straks spænder dette latinske publikum, der elsker drama, passion. Og her slår sekvens, da Patrick maser Spasov hovedet ned og irriteret skubber ham fra sig. Det er også en måde at vise sin modstander, det er mig, der bestemmer herinde. Flot kombination fra Patrick her på de indre linjer. Patrick Hallberg står op i pausen mellem omgangene. Anden omgang. Patrick fortsætter sit glimrende arbejde fra første omgang. Og stadig frem i ringen. Og Spasov virker, synes jeg, man kan læse i øjnene på ham. Ja, sikkert. Kan ikke få sin arbejde i gang. Får ikke overhovedet lige over sine kombinationer. Udmærket Patrick. Patrick er klar over, at det handler også om at komme væk, og langt væk fra den venstre, der konstant bliver stemplet i ansigtet på ham. Godt fuldt op med højren. Udmærket højre fra Spasov, der kører det lige ind over Patrick. Lidt for lavt hængende venstre parade. Glimrende arbejde af Patrick. Rammer godt med den højre på kæben ude ved torvet. Og igen aggressiv, kampivrig. Og den højre kan han godt bruge lidt mere. Sådan. Arbejder smidigt. Går hele tiden frem.
Spasov bliver konstant drevet baglæns, springer rundt. Glimrende arbejde på de indre linjer her fra Patrick Hellberg. Sådan. Dejlig venstre jab, og smut op med højre hufte. Lidt mere timing fra Patrick. Kunne man godt savne en gang imellem. Han er arbejdsivrig. Sådan, glimrende venstre til kroppen. Arbejder godt, varieret klar igen. Det macho, øjne til øjne. Og det er helt fint, at Patrick svarer igen, og Spasov prøver det mentale spil. Går her i slow sekvens. Det gode arbejde med den højre, det udmærket varieret arbejde i kæben til kroppen. Sådan en herlig dyb venstre. Og Spasov i ringerne hiver godt med luft ind. Men Patrick stående i ringerne er klar til tredje runde. Perfekt timet op og kort fra Hellberg. Finte elegant, halvstrik tilbage, og da Spasov på, der var plads til angreb, trådte han direkte ind i Patrick opad. Og Patrick frem. Og Spasov har mere nok at gøre med at forsvare sig, gemme sig. Arbejder godt med den højre igen. Patrick er i glimrende træning. Står ikke stille et sekund. Er kolossalt bevægelig. Flot højre. Der gik ind der hen over paraderne. Hele tiden arbejder Patrick. Og de dybe skød er ved at tage magten og løften fra Spasov. Vi så det i slutningen af anden omgang, den dybe venstre, hiv og bed ganske kraftigt i ham. Og nu her, dybe stød, og der er den højre dybt igen. Kan være vejen til sejren, måske recepten. Det er dernede, han er blød. Og Spasovs mund står åben nu, hiver efter hvert. Er i definitive problemer. Og glimrende højre fra Patrick Hellberg. Og bliver ved køligt metodisk. Er han i gang med at nedbryde. En flot op og godt. Der var plads til der. Har udviklet sig glimrende fra til kamp. Patrick Hellberg, det er kun hans fjerde professionelle kamp, og jeg synes faktisk, at han for hver eneste gang, han er derinde bag tårne, lægger nye facetter til sine evner. Glimrende set den højre. Og Spasov er ud at være kendt. Udmærket arbejde fra Patrick Hellberg.
der stadig står op i sit ringhjørne mellem omgangene. Ser det her. Slow motion. Der kommer den dybe højre. Der spids i både krop og mentalitet og vilje hos flot uppercut her. Højre uppercut af Patrick. Sidste omgang. Denne kamp i sværvægt, hvor danske Patrick Hallberg i de blå shots med de hvide striber. Her i Tyrfægter-arenaen. Lægger ned ved Madrid. Gennem de første 2 omgange tog bestik af sin modstander, og i 3. omgang indledte den konsekvente nedbrydning af Spastov fra Bulgarien. Der sidst i 3. omgang måtte til stilling for dybe skød. Kroppen op der. Flot højre til kæben fra Hallberg. Der er konstant arbejder hele tiden. Går frem, jagter sin modstander ringen rundt. Fra første øjeblik. Jeg siger til ham, der hele tiden kommer først. Det er i den kamp. Patrick Hallberg inden under venstre, der bestemmer, hvad der sker derude. Der er også her nu i 4. omgang mere afslappet, lykkes i sin boksning på mægtig selvtillid. Kæben. Der er endnu mere løft fra Spastov. Igen en højre, og så er det lige Patrick kan tage ham ud, hvis han får et par kombinationer til at fungere igen. Spastov løber, en dejlig venstre, og igen. Det er glimrende arbejde, Patrick. Igen, godt arbejde med venstre, fuldt op af højre, dybe skød til kroppen, glimrende variationer, der er et halvt minut tilbage. Patrick Hallberg fjerde kamp som professionel, og det er helt tydeligt, han har udviklet sig siden sin debut. Lige i det sekund, gongen ned, er Patrick uopmærksom. Bliver fanget af venstre til kæben. Som lyn fra en klar himmel landede den venstre. Patrick måtte lige ned på knæ et øjeblik. Brygtet af et sekunds uopmærksomhed og en kanon sikker sejr. Glimrende bygget op, var sidste opryg af knæverne på Patrick. Overraskende, forbløffende slutningen på kampen. Den er boksning et ene besøg kan ændre alt. Patrick havde totalt styr på begivenhederne, og det kan være, at den kommer her. Der
Vildt flyvende venstre, rammer Patrick lige på næsen. Røgte af et sekund. Ligger her og roder med sin modstander. Og så whack. Lander den venstre for Stresso i kampens ultimative sidste sekund. Efter en ganske pæn indsats, der også trækker applaus fra publikum her i Tyrfægt Arena. Vi får lige igen den forskrivelse. At Patrick sluttede synapsen her i Tyrfægt Arenaen i Leganes, Tyrfægt Arenaen ved Madrid. Patrick, det var en lidt ærgerlig for ham i og så lige den advarsel. Vi får det officielle resultat. Seguidamente vamos a facilitar las puntuaciones que ha otorgado cada juez a cada usador. El juez señor Ricote ha otorgado a Patrick 39 puntos, a Espasón 36 puntos. El juez señor Serrano otorga a Patrick 38 puntos, a Espas 36 puntos. El juez señor Ruiz otorga a Patrick 39 puntos, a Espasón 36 puntos. Por lo tanto, vencedor por puntos, Patrick Armstrong. Stikker vinder på point.